Vurderingen af fiskebestande lægger grundlaget for de fiskekvoter, der i sidste ende skal sikre, at der er fisk i fremtiden. Og fiskene er svære at tælle, så statistiske modeller er afgørende. Fiskeriforskningen er et af de områder, der er med til at drive udviklingen inden for statistisk modellering. Og her er DTU Aqua med i front. Seniorforsker Anders Nielsen forklarer. De statistiske modeller, vi arbejder med inden for bestandsvurdering, er ret specielle, fordi de har mange modelparametre. De kan have op mod 100 eller op til 1000 modelparametre, og det er ret mange. I andre felter af anvendt statistik, der er det måske mange parametre, hvis man har 5 modelparametre. Det har gjort, at de statistiske værktøjer, der er gode til at håndtere store modeller, de er i vid udstrækning blevet udviklet inden for fiskerimodellering. DTU Aqua rådgiver danske myndigheder og internationale organisationer, som bruger rådgivningen til at fastsætte kvoterne for, hvor meget fiskerne må fange. De fiskedata, som bruges i DTU Aquas modeller, samles blandt andet ind fra DTU's havforskningsskib Dana, men også fra kommercielle fiskefartøjer. De modeller, som vi har udviklet her ved Aqua, bliver brugt til at fastsætte fangstkvoter for 10 af de kommercielt mest vigtige bestande for Danmark.